jeg får ud fra, at du har store forventninger her, Chris. Jeg synes altid, hun ser vidunderligt ud. Så det har jeg. Er der også andre spilleregler for hende i aften i forhold til for eksempel lydskruer? Her ser vi det, så nu finder vi ud af, om hun har levet op til det. Hold da op. Jeg synes, det er utroligt gjort. Og jeg kan vide, om det kunne være fra nogle designer, man sagde. Den her er jo nærmest sådan lidt teknisk på en eller anden måde, fordi man ser sådan en kjole indenunder, og så det transparente udover. Den er meget moderne. Magt han som du vandt Romersparets priser. Ja, og hun har jo været, støtter jo meget omkring dansk mode, så det er formentlig en dyr, hun har taget på i aften. Designbrief, skal jeg selvfølgelig sige, det var. Det, hvis det er ham, det er simpelthen en kjole, der drager øjnene, må jeg sige, ikke?